kan ikke finde ud af noget. Der er for meget polemik. De holder ikke, hvad de lovede. De har slet ingen politik. Ja, der er rigtig meget dårligt, man kan sige, ja. Men det gode ved det er, Vi skal ikke mere høre på Pia. ja. Ole Sohn var kommunist. Allerede der bliver man jo trist. Og vi ved ikke, hvad vores kulturminister hedder. Nej, Mette Frederiksen er sur. Der var ikke noget, der dur. Det er et under, at de sidder, hvor de sidder. Det hele, det er gået i kage. Man savner næsten Søren Pind. De burde trække sig tilbage. De burde egentlig bare forsvinde. Men det er 10 år siden, vi var så lykkelige, ja. Vi er på toppen, ja vi er. For vi skal ikke mere høre på Pia. Bare snyd os, bedrag os, gør som I gør. I har kurs mod en afgrund, men pyt bare kør. Vi kan godt se, de ikke kan finde ud af en skid. Men for guds skyld, bliv siddende endnu en år siden. Vi går og er så glade for tidsskaber. Stop. Hvad i alverden har I gang i, I to? Hvad, kan I ikke tænke? Hvad sker der for jer? Man vender ryggen til et øjeblik, og straks... Okay, det kan godt være, at I ikke er enige med Pia Kjærsgaard, men derfor behøver I da ikke stå og synge sådan om hende. Nej. Vel? Tænk jer dog lidt om, der sidder mennesker her, der har stemt på hende. Ikke? Lad være med det. Pia Kjærsgaard har altid stået for noget utroligt, for hun har altid, for mig personligt, for mig helt personligt, der har Pia Kjærsgaard altid stået for noget helt noget, hun har altid stået for noget, hun er helt utroligt, ja. Okay, I synger bare videre. Det er 10 år siden, vi var så lykkelige. Ja, vi bliver regeret af amatører. Faktisk gik det bedre før. Men vi er pissegodt humør. For vi skal ikke mere høre på Pia. Nej, faktisk er hun meget sød. Ja, hun er rigtig sød, det er hun. Hun er super sød, når hun ikke er der.